godt købe billetter og sådan noget herovre. Så spændende. Ej, hyggeligt. Er I klar? Gør der. Skynd jer ind. Wow. Ej, okay. Wow, den er stor. Ej, hvor er det fedt. Ej, hvor er det nice. Wow, og kaffe latte, tror jeg. Wow, den er stor. Sygt godt. Er det godt, ja? Så hende det her. Det er sesamsmør. Det er muligt, at det sker, at en kvinde en dag finder vej til Er livet. Sådan. Godt oversat. Kan du klare gåturen? Nej, tak. Er det ikke så flot? Ja. Har I ikke? Ej, jeg er fortrudt. Ej, prøv at se, der er små chokolader. Prøv at se min, det er i hvert fald det dårligste. Og det er rigtig blødt. Er det? Prøv lige at se det her. Det er da i hvert fald... Det er det, du spurgte efter. Jamen, jeg er fortrudt med. Godt nok flot, så står Matt dernede. Ej, hvor er det flot. Og det er de tårne, der er der, det er helt naturligt. Sjovt, man har lavet det som et bordagtigt. Nej, det kan du ikke, før du snakker med Søren. Er I uvenner, eller hvad? Nå, der er burger. Kom. Det ser da så god ud. Det er en bøf, er det ikke? Det er det også. Nej. Ja, så prøv da bare nogle forskellige. Ej, det er godt. Thank you. Ej, den ser god ud, Mathias.
Ej, mums. Hvad med vores? Den ser noget bleg ud. Det er det, vi skal købe. Jeg tror, det er lækkert. Den her skal vi jo prøve at gøre sådan her, mor. Det her, det skal jo blade ud. Prøv at gøre det. Spændende. Dufter godt. Hvad? Mums. Mums. Er det ikke din stil, eller hvad? Hvorfor? Ja. Vil I have det der? Det ser faktisk lækkert ud. Det ser lækkert ud. Vil du ikke smage det først selv? Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det er vegetar. Lækkert. Det ser sygt lækkert ud. Jeg synes faktisk, det er sjovt, det at vi gjorde det til gang. Det der med bare at udvikle så af, så sætter vi det. Og så bliver vi ikke godt at tage det. Dans. Jeg bruger alt batteri, så han ikke kan komme hjem. Ja, I kan ikke komme hjem. Der er cola, mor. Der er cola. Ja, man må ikke drikke det hernede. Så er der burger. Det er en god idé, du fik der, Mathias. Ja. Lækkert. Det er så flot til boller. Det er sygt flot.
Vi ved ikke, hvad den har klippet. Bare tag en kniv. Det er godt. Er vi klar? Pizza!